Hvad starter vi med? Vi starter bare med den hvide. Okay. Baby White og kokosnød. 3 Trine. Jeg fik Baby White. Baby White. Vi mangler noget at drikke. Hvor vi klarer det. Mange også noget at spille ud i. Hvad tror du, jeg er ved at blive klar? Jeg stiller den altså lige herovre. Tager vi den her mærkelige. Den grønne der. Ja. Det er hvad? Det er enten pære eller et eller andet. Bussemænd. Jeg vil knap en pære. Hvad fik bussemænd? Du kan bare spille ud herovre, hvis du kan det. Jeg overlever. Har du en orange? Der er en orange tilbage. Wow. Ellers så er det rødne pære. Den der, det er hundemad. Hundemad. Chokoladepudding. Har vi hundemad? Så er det opkast eller pære. Hvad for en? Nej, opkast eller pære, er det? Nej, fersken. Og klar? 3, 2, 1, nu! Fersken. Det var faktisk dårligt. Ja, vi har en mere. Du har spillet 2 ud, jeg har slugt mine. Hvad tager vi nu? Den blå. Den kan jeg sagtens klare. Tandpasta eller blåbær? Jeg vil blåbær. Tandpasta. Tandpasta. Det er det værste, vi skal tage den pakke igen. Ja, så tager vi den bagfra. Du stinker! Vi skal have rødne æg eller popcorn. Skal vi tage den nu? Vi mangler også den med stinkende sokker. Og det mangler jeg da en ekstra farve af den der med rødne æg. Ja. 3, 2, 1, nu. Min smager det der popcorn. Det gør min også. Det er ikke fair. Klarer man ikke have en skål til, hvor mange man har spillet? Jo. Du har spillet 2 ud. Ja. Det værste er, at det er den... Skal vi tage den? Nej, med bræk lige om Kan vi lidt. tage den med Tutti Frutti? Nej, det er den grønne. Lime eller græs. Okay, den er heller ikke så slem. Jeg fik lime. Jeg gør det. Og tror du frutti. Eller stinkende sokker. Stinkende sokker. Hvad fik du? Jeg kan ikke smage det. Nu fik nok trutte frutti. Jeg fik stinkende Jeg tror, sokker. jeg fik stinkende sokker. Ja, vi skal bare tage den anden vej. Hvis jeg får opkast, så spiller jeg den ud. Hvad var det, jeg tog så på en brun? Jeg tror, jeg tog et andet. Jo, jeg tog den der. Hvad tager vi nu? Nu tager vi den baglæns. Tror du frutti eller stinkende sokker? Okay, held og lykke. Tror du frutti? Det er meget stinkende sokker. Det er ikke fair. Vi fik stinkende sukker igen. Vi skulle lige være haft noget at drikke. Ja. Hun fik stinkende Så sukker. vi også sætte den på pause. Fanden var det så, vi skulle have? Skal vi have lime? Hvad er det for en? Den grønne. Den grønne igen? Skål. Jeg fik lime igen. Jeg fik græs. Smager godt. Rødne æg eller popcorn. Den hænger. Jeg brækker mig nu. Hej. Jeg fik popcorn igen. Du har spillet 1 ud, jeg har spillet 2. 1. For det er rødne æg, det der. Jeg fik popcorn. Smager helvede. Hvad tager vi?
Så er det bedre. Er du klar? Ja. Okay. Jeg fik tandpasta. Jeg fik blåbær. Ja, det er den røde, vi skal tage. Hvad for dem? Jeg har... Hvis jeg bare smager skyggen af opkast, jeg brækker mig. Yay! Jeg fik en god. Nu står det lige. Nu står det lige. Jeg fik opkast. Nu skal vi tage den der, hvor vi ikke har den samme. Jeg har den orange, du har den brun. Vil du have den bytte? Okay. Det er 4. 3. Det smager hæsligt. Jeg fik opkasten. Ja. Nej, jeg kan så ikke smage opkast. En hvid. Baby Ripes eller blære. Eller Kokos. Kokos. Baby wipe. Fuck dig. Ja, okay. Bussemænd eller pære? Pære. Jeg fik her. Jeg står lige det. Vi skal tage. Jeg tager en blå. Det gør jeg altså også. Bare for at redde. Tandpasta. Må jeg høre. Jeg ved ikke, om jeg tror. Skal jeg tage en orange brød på en gang? Baby Ripes eller kokos? Baby wipe igen. Ja. De er helt klart udelukket, dem der. Det er blå. Der. Bussemænd eller pære? Bussemænd. Skal du have? Jeg tror jeg, hvis vi... Du spiller 5 ud, ikke? Jeg spiller 4 ud. Jeg spiller også 4 ud. Og jeg spiller 3 ud. Gør ikke det? Ja. Så tabte du. Skal jeg spille dem? Gå for dig, så der er flest rødne æg og... Okay.